exceptionnel. Kenils. Oh, mais c'est Brian Reimer, c'est l'entraîneur de l'équipe masculine. Ah ben oui, je l'ai reconnu. Eh oui, je suis aussi l'équipe masculine du Danemark. Bah voilà, je supporte les deux. Je supporte l'équipe masculine et féminine du Danemark. Hein. Je suis les deux équipes, quoi. Oula. Alors j'espère que l'interro en néerlandais ça a été. Hein. Oh ça c'est bien fait. Oh oui. Oh ça c'est bien fait. Bien fait. Ouh. Oh non. C'est pas but. On est toujours en train de Écosse. Normalement on devrait être presque à la fin en même temps. Ça y est. Ça y est. Som. Vous savez pas la définition, là. Bon. Vous êtes en secondaire, donc c'est fini de faire ça vite. Ils sont en secondaire, donc fini de faire des dramas. Faudrait arrêter de faire des dramas pour des petits trucs. Là, on n'est plus en primaire. Secondaire maintenant, donc si vous avez un problème avec... Quoi? Si vous avez un problème avec un élève, c'est important d'en parler à l'éducateur, mais
Même non, alors, si vous avez... C'est important d'en parler, mais il faut quand même arrêter de faire des dramas pour tout et n'importe quoi. Ah. Ah, merde alors, ah, mais oui. J'avais cette crainte que ça... Il y en a qui ont rigolé, bah voilà. J'ai un peu envie de rire. Voilà, puis j'ai dit désolé, hein, le prof, hein, mais voilà, il n'a rien dit de... Mais voilà, faudrait juste que... Juste pas que ça arrive souvent. Faudrait juste pas que ça arrive. Je dois éviter de faire en sorte que ça puisse arriver dans des cours comme aussi importants. Organisé. Pour rigoler. Qui se réveille à cette heure? der ikke er langt fra at få den prikket ind ved bagerste stolpe. Et godt italiensk angreb. Ja, så er jeg i tvivl om, at Færge overhovedet ved, at hun har en modstander i ryggen. Det her, det er ikke en god situation for Bayer, fordi hun ender i 2 mod 1. Så kommer der ind i et okay indlæg. Jeg tror simpelthen, hun ved, at Færge, at der er en modstander i ryggen på hende. Det er lidt for nonchalant der Færge i forhold til at orientere sig. Inden indlægget. Spark Italien. Kommer meget farligt ind, den ligger næsten og roterer på stregen her foran Maja, der lige får sparket væk i første omgang. Et dansk landshold i problemer endnu mere. Ingen opdækning her. Hvad gør de så i Italien? C'est bizarre ça quand même. Hein. Je trouve ça bizarre quand même. Un élève qui n'existait pas. Ingen opdækning her. Hvad gør de så i Italien? Comment ça péter un plomb plus? Det er et dansk landshold, som defensivt er helt væk i de her minutter. C'est calme. Voilà. At melde sig ind i den her kamp. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt. Det her, så ender det så med at være heldigt for Danmark. Det er i Ballisager, der mistanker mig den første omgang. Arbejder bliver reddet. Barack Obama, Kaya Kobe. Virkelig pustet ud nu, Danmark. Nyt italiensk hjørnespark. Calmé. Elle m'a calmé. Tu m'as calmé. Tu m'as calmé. On peut se dire que c'est Jack, que c'était Jack, ben non. Ben non, c'est un élève qui existe même pas en plus. Enfin, je sais pas si peut-être que c'était un mélange entre deux personnes. Hein, ça fait un peu peur, c'est bizarre. Ça. Je sais pas. Ikke alt for gode i forhold til, de kommer foran. Og så uden at tage nogen form for nej-hat på, kunne jeg godt tænke mig snart at se en virkelig god dansk chance. Vi havde muligheden til Thøgersen før. Virkelig genspillet danske chancer. Her har der kæmper bolden ud over sidelinjen. Jeg tror heller ikke, at vi har Danmark få lidt mere kontrol over den her kamp. La Pologne a bien joué, oui. La Pologne a bien joué. Det stresser lidt nu her over, at italienerne har haft en god periode. Svært ved at spille sig ud fra målspark. Jeg ser Pernille Harder lave en meget, meget, meget stor teknisk fejl for hendes vedkommende til det. Vous avez fait des trucs. Det er fint, så kommer presset, og italienerne laver også en teknisk fejl. Julie Piga her. Toi, mais non, c'est pas toi, bro. Pas toi, mais non, c'est pas toi. Le pape. Mais non, vite. Det skete så ikke her. Det skete så ikke, men det
det er Danmark har Tu peux, brug tu for peux lige avoir nu, ça for avec lidt les... selvtillid med bolden. Så det ikke bliver sådan en Il y a des bons. bank-fodbold, er det, vi kalder det nu til dags. Avec qui? C'est un bon. Lidt kontrol, så den periode, som Danmark har haft, er igen smidt med bolden væk. Deux. Quand il s'agit d'être contre moi, quand il s'agit d'être contre moi, là, vous êtes tous en cœur. Hein. Bare ikke kommet langt ud, og Hasbro går ofre sig for at redde den der. Meget risikabel aflevering fra Bay. Risikabel aflevering fra Bay. Også i forhold til, hvor hun stod. Der var væk 20 meter fra sit eget mål. Langt frem. Det med Færge. 2 meter. Tørsen. Harder bevæger sig over i højre side. Italiensk indkast. Så må se mig vej her. Det er altså, skal vi huske, som du siger, 20 meter fra eget mål. Så den der, det er godt af Hasbro. Ja, jeg synes lige præcis, hun offrer sig, som du selv siger. Og så det bliver en farlig situation. Ja, så måske en farlig situation i den anden ende. Harder stikker den til Janne Thomsen. Den får Dinardi bare dækket. Generet af den. Det er bedre. Det er sin landskamp nummer 113 for Italien i aften, så masser af rutine. De to spiller landskamp nummer 160 i aften for Danmark. Italiensk bold, der presser rigtig godt, og danskerne, som smider bolden væk. Vi skal spille modsat bare fordi jeg synes, at italienerne har været gode til at lukke den ene side af, hvor danskerne spiller bolden op. Så muligheder, hvis man kan skifte side hurtigt. Jeg kan forsøge, at italienerne brokker sig her. Jeg synes, der var stort frispark mod Cantona først, før hun selv laver et. Jeg er ret sikker på, at Sonshin også er. Jeg prøver at se her. Der er frispark. Azar Holmgaard, det bliver ikke dømt. Og så Cantona den modsatte vej. Og så bliver den dømt. Italien har godt styr på deres presspil, de har haft i en længere periode nu her igen. Så helt fri. Sæt derud. I stedet for at gå til over for Tørsen. Jeg ser også bolden, altså der egentlig også har en høj bagkæde. Både med og uden bold. Præcis. Det er lidt for spots, for komprimeret derinde. Det har italienerne altså læst i løbet af den her første halvleg. Altså ikke meget danskerne får skabt offensivt i øjeblikket. Jeg tenderer altså til at sige, at italienerne er bedst i øjeblikket. Det kan hurtigt blive nu. Så var det ikke for meget sagt. Der skal gøres noget ved det her, hvor der så bliver dømt frispark til Danmark. De italienske træner helt op og køre over de her frispark. Nu har han sat sig ned, fordi fjerdommeren sendte ham et blik. Den kroatiske fjerdommer. Mateo Herceg. Meget bestemt. Her kommer der dybdeløb og Harder med det samme. Det er noget, vi skal kigge på, at Danmark kan spille meget mere direkte. Fint nok at komme ud i siden, men når du så kommer derud, så kommer der altså nogle dybdeløb, især for Harder.
Også Jenny Thomsen her, Jenny Thomsen. Der er i hvert fald mulighed for at bygge løb til Signe Brun. Ikke så dum en idé, Emma Færge, bare med den lange direkte. Det synes jeg i hvert fald kampen er til lige nu, fordi italienerne har godt styr på Danmarks etablerede angrebsspil, så er det altså fint nok at spille direkte her. Har der altså masser af plads centralt. Spark til Snerle. Taget. Til Harder. Kommer hun ikke forbi Pernille Harder. Og får heller ikke frispark. Ja, fordi hvis der var frispark, så var det vel ikke i feltet. Ja, det er i hvert fald noget, der skulle. Det er derfor, at dommer Ivana Martinsen hun ikke køber den. Hun har lige fløjten i munden, så kigger hun lige fra den i feltet, så skal der jo normalt mere til. Så kender dommerne. Ja, så lidt fysik og god indstilling fra Sara Holmgaard i hvert fald. Og sætte sig igen. Lad os prøve at se den her. Der. Det er hun hævet ned. Det er inde i feltet. Ja, men så slipper hun også lige i tide der. Ja, præcis. Julia Piker. Jeg synes godt, du kan argumentere for ikke at dømme. Ce n'est pas la ville la plus populaire de France, sauf bien sûr pour son port, l'un des plus importants de l'Hexagone, et pour son club de football. Le HAC, pensionnaire de Ligue 1 chez les hommes et de Première Ligue chez les femmes. Ça en fait l'endroit idéal pour une portière comme l'est Lisa Lixtus. Après le Standard et 3 ans à Dijon, isoleret nu. Færge. Så er Finn Holmgaard. Snerle. Er det en fin bold til Harder? Lige får vi videre med hælen, og det er den bedste danske mulighed i første halvleg. Det er rigtig godt arbejde af Snerle, og det er også en udmærket afslutning af Harder. Jeg er faktisk i tvivl, om hun overhovedet rørte. Arrête de mentir. Oh là là, c'est comme ça aussi. Men ja, du siger det selv, Lenninger, den bedste mulighed Snerle med indlægget. Der kan vi ikke rigtig se, men jeg må bare konstatere, at vi har været lidt efter hende. Laura Giuliani. Det der er altså en god her. Der er en god redning. Får hun ikke lige et touch på den? Det tror jeg faktisk heller ikke. C'est vrai qu'elle est belle. Uanset hvad, Julia. rigtig, rigtig fin redning derinde. Giuliani med dejligt. Det kan godt være. Hvad? Det tætteste Danmark bedre på scoring. Og det er det, vi har siddet og efterlyst. En dansk chance. Den kom der. Nu kommer opbakningen også i Herning. Oh, ah, ma vie s'est allumée.